I dag der skal jeg ud og løbe min længste tur so far. Jeg ved godt, jeg siger det hele tiden, men det er jo fremskridt i den rigtige retning. Vi er altså hoppet over til FIF. Jeg er her også sammen med Kirstine. Vi skal løbe 14 km ud i Valby Park. Det er planen. Vejret, det er lort. Men jeg tænker lige, vi hopper tilbage til, hvor det hele det startede i morges. Verdens bedste vejr. Det både regner og blæser. Det positive er selvfølgelig så, at der er, ja, det kan I så ikke se, 2 grader, jeg har luffer på for at stoppe vinden. Så ramte vi FIF, så er spørgsmålet, hvor mange der er herovre. Der er i hvert fald en, jeg tror, de står indenfor. Lad os se, der står de alle sammen derinde. Hej Miki. Hej, hej. 4, tilbud. 6. Nej, ikke 6. 6,45. Det er dagens fremmøde, så ikke helt vildt mange. Så det bliver lidt spændende at se, hvor mange Kirstine og jeg, vi egentlig ender med at få med. Umiddelbart synes jeg, at jeg kan se ingen. Men nu ser vi lige, må ikke, at der gemmer sig en enkelt eller to over i gruppen der. Men hvad er der? Der er vel nok en 15 mennesker, og så er der 4 trænere, så 4 hold. Jamen, så bliver det stadig sjovt alligevel. Og vi skulle have været ude og løbe, uanset hvordan vi vender at dreje det, også selvom det var dårligt vejr. Så det er bare sjovt, hvis vi kan få en enkelt eller to mere med. Og der kan man lige se, der er lige blevet ryddet en enkelt bane hele vejen rundt. Så kan atletikfolkene altså stadig rende og lave deres træning. Det var dagens hold. 2 stykker blev det til. Men er de bedre, når jeg mener 2 andre løber ud over os jo? Det er ret koldt faktisk, fordi det blæser en del, og det er vand, eller hvad fanden det er, der er i luften. Det er nok regn eller sne, tøsne. Det er sgu lidt koldt, når det så lander. Jeg kan også godt mærke, at vi kommer nok til at få nogle frosne kæber, ligesom sidst vi var ude. Og det er også, det kilder bare, så det er meget sjovt. Jeg er simpelthen for glat hernede ved Damhusøen, så løberne er hoppet ud på. Det er simpelthen det er ikke det er værd at risikere at falde og brække en hofte, brække et ben. Her holder mig, hvis det er. Så, nu er vi ude. Der er lidt mere sikkert herude. Der er Kirstine og jeg bare lige 30 meter indhent. Jeg lægger selvfølgelig bare i læ herom. Det er dejligt. Så kan man sgu snakke om at blive fanget i de altid røde lyskryds. I kan se, først så går vi over her. Så skal vi over der. Og så derovre skal vi over den vej, fordi der ikke er en fodgænger derfra og derover. Så det er jo det, de har tænkt. Så vi går lige sådan en halv firkant, eller det må være 3/4 firkant. Jeg har taget sådan en lille vilde vej, og her er spejlglat. Så det er stille og roligt. Små skridt langt med forfoden, så med mig selv. Det ser godt ud. Jeg savner efterhånden sådan lidt mere frodig skov. Altså det er sådan lidt koldt, dødt, gråt. Alt går ligesom i jet nærmest altså. Det er nu må der godt snart ske noget andet. Men heldigvis så skal Kirstine og jeg snart til Barcelona, så får der noget andet at se på, lidt mere frodigt. Noget mere varmt. Og mindre vådt også. Jeg ved ikke, om I kan se det, hvis jeg lige står stille. Der kan I se derude. Det er altså sne, der falder nu. Så det går fra at være regn, til lidt slud, til sne. Så vi har efterhånden været det hele igennem. Det er stoppet en lille smule mere at blæse, så det er faktisk ikke så koldt igen. Tværtimod, så har man fået varme både i ansigt og alt sådan noget, fordi det stoppede med at regne og blæse. Nu sneer det så, og det er kæmpe snef nu. Det er meget hyggeligt. Jette, hun tager ind for holdet, og vi holder lige en pause. Der var et snørbånd, der var gået op. Vi løber igen så. Vi er kommet en lille smule på afvej, og så alligevel ikke. Der er et lille smuthul, der vi kan komme ind af. Men der er noget vejarbejde. Så nu
nu løber vi på vejarbejde. Vi skulle have været over på den anden side, men jeg ved ikke lige hvad der er gået galt, men det er sgu meget sjovt det her. Nå ja, vi er kommet over broen. Hold kæft, hvor smart. Ja, det er da meget hyggeligt. Så er vi derude, hvor vi skulle have været til at starte med. Og ikke i selve vejarbejdet. Nej, jeg er godt nok snu. Jeg har simpelthen lagt mig i læ. Og det fungerer faktisk skide godt. Man kan så snakke lidt om jeg skulle måske have været i front, men... Så er vi på vej mod FIF, og hvis vi kigger så nede i den blok der, det er jo der Christine og jeg vi bor. Så det er sådan lidt underligt at løbe forbi, hvor vi bor. Løbe over til FIF for at løbe hjem igen, men... Det er altså en del af det. Lige over at sige farvel. Ses, kom godt hjem. Vi løber lige en lille smule mere den vej, fordi vi trods alt mangler 600 meter for 14 kilometer. Så vi løber lige med her. Nu har vi altså sluppet den sidste løber. Og nu er det altså bare Christine og jeg, der løber. Vi tager en lille bitte omvej. Og så får vi lige lavet en status, når vi kommer hjem. I sidste videoklip, der fik jeg sagt en lille omvej. Jeg tror godt, jeg vil lave det om til en medium omvej. Men ja, det finder jeg ud af lige om lidt, hvor langt den bliver. Vi har lige hoppet en tur i Føtex, og det er ikke for at købe morgenmad. Det er faktisk fordi Christine har fået en pakke, som hun ikke har bestilt. Så nu ser vi, om der overhovedet er noget. Og der skulle heller ikke være nogen, der har sendt noget. Så nu ser vi, om der er noget på det nummer her. Der var sgu en pakke. Det er fandme underligt. Vi åbner den lige. Det er bukser. Træningsshorts. Women. C3. Det underlige med de shorts er, at Christine har været over at hente dem. Så vi mistænker lidt, der måske er blevet sendt to par afsted. Det må vi lige hjem og finde ud af. Men det var i hvert fald et par shorts, som Christine har haft hentet. Nu har vi lige et snørebånd, der er gået op. Det er nummer 2 snørebånd på turen i dag. Der skal man altså lige hoppe ind og se, hvordan det er, jeg binder mine snørebånd. Jeg har lavet en short, hvor jeg viser, hvordan man binder dem rigtigt, så de ikke går op. Jeg sender den til Kirstine. Nu hvor vi alligevel var ude at gå, så vil vi så godt hoppe over og kigge, fordi måske pakken fra Craft, den er kommet nu. Det vil tiden vise. Jeg har et pakkenummer og ikke modtaget nogen besked, men vi tjekker. Jeg tror også, at pakken er der. Perfekt. Og der kan I se, det er altså skoen og 2 bottles, der er med her. Går Christine og jeg her med hver vores store brune kasse. Vi må heller lige åbne og kigge. Ej, og der er de jo. Ah, så er der en pind. Så 2 drikkedunke, det kan vi sgu altid bruge. Vi har så godt nok mange for Pure Power. Ah, hernede er de. Skal vi lige se dem i den rigtige størrelse? Hvad er... at hvad fanden sker der? Altså, nu har jeg ikke selv købt dem, så jeg kan heller ikke tillade mig at blive sur på Craft. Men hvad fanden? Det er en størrelse 40 mere. Det er latterligt det her. Så de har sendt 2 størrelse 40. Skal jeg nu bruge tid på at sende det her tilbage? Jeg har ventet over en måned. Den 6. december, at de købte. Og det eneste, de skulle sende, det var 2 sko og 2 drikkedunke. Det er jo fuldstændig hul i hovedet. Ja, der står også en størrelse 40 her. Jeg tror, jeg giver op. Jeg tror ikke, det var meant to be, at jeg skulle have et par Craft-sko. Og nu har Kirstine 2. Så mangler I et par Craft-sko, så har vi et par i størrelse 40 til salg. Fordi jeg tror ikke, vi har noget at bruge 2 sko til. Jeg må lige have fat i dem. Det her, det er lidt komisk, og jeg kan ikke tillade mig at blive sur, for jeg har fået dem gratis, men... Og kæft, det er alligevel også lidt irriterende. Nå, men må ikke de løbesko der med Craft, det løser sig helt, og de sender et par nye eller et eller andet og gør det meget smooth. Det tænker jeg. Men I skal selvfølgelig ikke snydes fra statusen på løbeturen. Det her, det var løbeturen, og som I kan se, så løb jeg altså 18,5 km. Og jeg vil faktisk sige, at der er ingenting med mit knæ. Men igen, man skal være lidt påpasselig. Vi havde rigtig mange pauser. Tempoet var helt nede. Der var flere gange, hvor vi løber 55, 55, 6 flad. Alt det betragtning så, og gåturene, så synes jeg faktisk, at det var okay. Og igen, jeg har mærket efter hele tiden, det gør ikke ondt. Og det er alfa og omega, det er, at det ikke gør ondt, når jeg løber. Og heller ikke herefter.
Så det er super glad. Jeg er positivt overrasket, og jeg tør godt efterhånden at sige, at vi er godt på vej tilbage. Nu skal vi bare have fundet en anden form, og så bare give den gas. Altså, der er ikke så meget der. Men god tur. Og herude, der er der så sat to morgenboller over. Jeg skal have den ene med noget pålægschokolade, bare fordi jeg kan, og så en ost på den anden. Og så skal vi ellers bare i gang. Oprydning, klargøring til i aften, fordi vi får gæster. Vi skal lave noget på Løbeakademiet i forhold til vores spil. Det skal vi have gjort 100% færdigt, så det kan gå... Sådan, så det kan blive sendt til print, og det egentlig bare kan komme ud i verden og leve. Det glæder jeg mig også rigtig meget til, at kunne fortælle meget mere detaljeret, hvad det egentlig er, vi har lavet for et spil. Og proteinbaren, den kan vi heller ikke forglemme, og jeg har ikke lagt de nye på køen, så det bliver egentlig gamle. Det var lige en lille status på knæet, ligesom vi plejer. Det er tredje uge nu tilbage efter at være løbende igen. Og jeg har holdt en del pauser. Dem stopper jeg så vidt muligt med at have. Selvfølgelig kan de ikke undgås helt, fordi at der kommer til at være lyskrydser, der kommer til at være det ene eller andet og tredje, jeg kommer til at holde for. Så det er fint nok, men jeg kommer ikke til at fokusere på at have pauserne. Så det er planen fra nu af. Og så ellers bare igen fortsætte med at bygge kilometer på, indtil jeg rammer en 60 kilometer eller sådan noget. Og så begynder jeg... så vidt muligt hoppe lidt tilbage på en almindelig træningsstruktur med intervaller og tempotur. Og jamen, så må vi bare se, hvor det bærer hen. Så er det bare at klø på, ikke? Så tusind tak, fordi I så med i den her video. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen. Og så ses vi bare i næste video. Hej.